Okay, hej. Hvad hedder det? Altså min computer den løb tør for strøm, så jeg har delt min video op i to dele. Hvad hedder det? Og nu har jeg været inde og hente de her tal ind fra Surveybanken. Hvad hedder det? Og det her det er ligesom min observerede værdi. Hvad hedder det? Og jeg vil gerne finde min forventede værdi, som jeg skal i gang med nu. Jeg starter her med at tage fat i den her kolonne. Og jeg starter med at trykke er lig med, hvor jeg så skal have fat i vores hele total. Hvad hedder det? Så skal jeg gøre sådan her. Nå, jeg ved ikke, hvorfor det gad at virke. Det virker nu. Så har jeg taget hele totalen af alle de her tal. Og den skal så ganges med, hvad starter vi med her? Vi starter med mindre end 7 års skolegang, så tager vi og ganger med den her total. Okay, og så går vi så ind og dividerer med her. Hvad hedder det, hvor vi siger, divideret med hele totalen. Parentes slut. Gange med kolonnen. Hernede med dem, der var helt enige, divideret med den totale igen. Yes. Okay, nu har vi fået det her tal, men vi skal også lige gå herop, og så skal vi lige indsætte dollartegn her. Og det gør vi ligesom for at låse H. Så skal der være et her. Der skal selvfølgelig være et her foran H. Der skal også være et her. Hvad hedder det? Og der skal være et efter her. Og et foran B. Og et foran H. Så gør vi sådan her. Så skal man gøre 2 sekunder. Okay, hvad hedder det? Nu har jeg så fået det til at virke. Jeg har bare hævet tallene hver for sig ned. Og så kommer det til at se sådan her ud. Hvad hedder det? Og vi har også hermed fået vores resultater, vores p-værdi her. Og p-værdien er for at se om, hvor højt signifikansniveauet er. Så vi kan se her, at den er på 1,5, hvilket betyder, at den er højere end 0,05 og 0,01%. Og hvis den havde været mindre end det, så ville det så vise sig, at nulhypotesen er sand, fordi nulhypotesen, det vil sige, at der ikke er nogen sammenhæng. Men da vores resultat over det, viser det sig, at nulhypotesen ikke er sand. Og alt i alt vil det så sige, at der faktisk er en sammenhæng mellem længden på en skolegang, om hvad man mener med hensyn til, om hvorvidt indvandring udgør en trussel mod den danske kultur.